Ja, nå, hej igen, Niels. Igen Hej. på Skype. Ja, vi bliver efterhånden helt gode til det, selvom det stadig volder lidt udfordringer. Ja, tekniske udfordringer, dem slipper vi sgu ikke for. Lad os håbe, at vi i det nye år kan vende tilbage til at snakke sammen ude i klubben. Men Ja. indtil videre, så fungerer det her jo som en fin nødløsning. Og i dag, der er klokken 3, og du Ja. sidder ude på kontoret. Ja, det gør jeg så stadigvæk. Ja, det er også fair nok. Klokken er kun 3. Ja. Men Nancy har jo kamp i morgen allerede, Ja. Ja. og så har I kamp igen søndag, og så er det ellers juleferie. Men jeg vil egentlig gerne starte ligesom i sidste uge med, om du ikke kan give os en opdatering på truppen. Hvem er kampdygtig, og hvem er ukampdygtig? Ja, men den har ikke ændret sig voldsomt meget i forhold til sidste uge. Vi har stadigvæk Peter Bjur i spil, så han kan sådan i et eller andet omfang træde ind. Om vi så vælger at gøre det beslutter jeg mig faktisk først for i morgen. Men Peter Bjur har været med på træningsbanen her de sidste dage, og det har set nogenlunde fornuftigt ud. Altså, han er ved at være igennem den skade. Ikke helt endnu, men han er ved at være igennem. Så han er en mulighed, der kan træde ind i forhold til den trup, vi havde i søndags. Men igen, om jeg vælger at gøre det. Det er faktisk noget, jeg beslutter i morgen. Ja, og Ellers hvad med? ingen ændringer. Okay. Så der kommer til at blive trukket lidt veksler, fordi der jo er to kampe. Altså, hvordan tænker I det ind i forhold til at truppen jo er lidt tynd i forvejen? Ja. Jamen altså, vi tager en kamp ad gangen og betragter den næste kamp som den vigtigste. Og det vil sige, lige nu så er det pokalkampen i morgen, som er den vigtigste kamp, og der kommer vi også til at, kan man sige, og gøre alt, hvad vi kan for at vinde og stille fuld skrue. Og det er ikke sådan, at vi kommer til at spare nogen frem mod Horsens-kampen. Altså, vi betragter den kamp mod Amager som den vigtigste lige nu, og så gør vi status efter den kamp, og så ser vi, hvordan situationen er frem mod den sidste kamp mod Horsens. Okay, så vi kommer ikke til at se rotationer alt for. Nej, ikke i stort omfang. Det kan da godt være, at der er en plads eller to. Men ikke mere end det i forhold til søndagens kamp, nej. Er det fordi, altså pokalturneringen bare er vigtig? Har det ændret noget? Der kom jo det her frem i går om, at altså pokalvinderen træder jo direkte i et europæisk gruppespil i hvert fald træder man ind i en playoff-runden i Europa League, og hvis man så taber den, jamen så ryger man jo så i gruppespillet i Conference League. Altså, nemmeste vej til Europa. Ja, præcis. Og det er også det, jeg lige nøjagtigt, hvad jeg har sagt til spillerne i dag på mødet, vi havde i dag, hvor vi gennemgik lidt taktisk i forhold til Frem og Amager, at den er pokalturneringen prioriterer vi ekstremt højt. Og det gør vi, fordi for det første er det en relativt nem vej, det skal ikke misforstås, men en relativt nem vej til at vinde titel. Det er færre kampe, vi skal vinde for at vinde en pokaltitel, end det er for at blive Danmarksmester, kan man sige. Det er den ene årsag. Den anden årsag er lige det, du selv siger, nemlig at det er den korteste vej til Europa, og nem vej, altså relativt nem vej til Europa, fordi at cupvinderen jo træder direkte ind i playoff, og hvis man ikke klarer den, så er der den her Conference Cup, så, eller turnering. Så det er en relativt nem vej til Europa, og det er de to væsentligste årsager til, at vi prioriterer pokalturneringen højt. Og Fremad Amager, jeg tror, at de fleste Brøndby-fans kender godt Fremad Amager, også særligt fordi Kasper Fisker nu også spiller der. Men hvad er det egentlig for en udfordring? Jamen altså, for det første er det jo et anderledes underlag. Vi skal ud og spille på deres kunstbane derude. Det bør ikke være nogen ulempe for os, men det er selvfølgelig det, at vi ikke er vant til at spille på kunst. De er vant til at spille der. Det er vi ikke. Det er ligesom, når vi møder Nordsjælland. Og det er egentlig sådan lidt på nogle områder sådan et Nordsjælland light hold, der rigtig gerne vil spille fodbold. Spiller langs, ja, græsset er det så ikke, men så langt kunsten i hvert fald. Langs jorden, og vil gerne kombinere sig frem. De har nogle dygtige offensive spillere, nogle dygtige tekniske spillere. Vi kender jo selv Kasper, men der er andre på holdet også, som gør det rigtig fint med bolden. Og vi ved jo, at sidste sæson, altså sidste pokalturnering, der slog de jo Midtjylland ud på deres hjemmebane derude. Så vi forventer bestemt en svær kamp. Det gør vi, og vi ved jo, det er jo for sådan nogle klubber, så er det jo årets kamp, når Brøndby kommer på besøg. Og de ligger jo et sted i deres egen række i første division midt i, hvor de, hvis vi skal være lidt direkte, vel nok ikke får det store spil for hverken oprykning eller nedrykning formentlig. Så de kan have fuld fokus på den her kamp, og det er jeg ikke i tvivl om, at de har. Ja, så det bliver spændende.
jeg synes, det er dejligt, at I satser så meget på pokalen. Min helt personlige holdning er, at det skal man også gøre på det her tidspunkt i turneringen. Men søndag er der også en Superliga-kamp, og det er mod Horsens. De ligger stadigvæk rimelig tungt nede i bunden, men jeg forestiller mig ikke, at det er en kamp, hvor at du tænker, nah, så stiller vi bare med alle reserverne i den kamp, for det kan man vel heller ikke tillade sig. Nej, nej. Altså det er klart, at når vi har overstået pokalkampen og forhåbentlig vundet den, så er den vigtigste kamp bliver den kamp mod Horsens. Og der stiller vi igen det stærkest mulige, vi kan. Det kan selvfølgelig godt være, at der er efter den kamp mod Frem Amager, at der vil være nogle spillere, som vi siger, de er ved at være lidt overbrugte, og det er, de kan ikke nødvendigvis spille 90 igen. Men udgangspunktet er ikke, at vi skal lave en masse rokader imellem de her to kampe. Det er det ikke, og vi går efter at vinde over i Horsens også og slutte godt af. Altså vi sagt til spillerne, at den sidste uge, vi går ind i her, den kan gøre en verden til forskel, afhængig af, hvordan vi kommer ud af de tre kampe, i forhold til, hvordan vi kigger ind mod foråret og frem mod foråret. Altså, er vi stadigvæk med i pokalturneringen, spiller vi en rolle helt fremme i Superligaen. Og man kan sige, at nu fik vi en god start på den her trekampeperiode, trekampeuge med sejren over Sønderjysk. Og det vil vi gerne fortsætte med, og vi vil gerne vinde i Horsens også 100% sikkert. Altså, vi har det jo faktisk traditionelt Brøndby lidt svært mod Horsens. Jeg tror faktisk meget overraskende, at det er det hold, som Brøndby igennem de sidste 3-4 sæsoner har tabt flest kampe til, eller vundet færrest kampe gange over. Altså, der er en eller anden statistik der viser, at... Ja, men der er en eller anden statistik der viser, at Brøndby traditionelt har det rigtig, rigtig svært mod Horsens. Og vi var heller ikke gode mod dem i sidste sæson, det skal jeg lige love for. Der tabte vi også til dem et par gange. Nu slog vi dem heldigvis på hjemmebane, så... Så vi må bygge videre på den statistik, der har været i den her sæson, at vi slår Horsens. Det vil vi gøre alt for. Ja, og altså hvis man tager stilling i tabellen, så er der jo i hvert fald god sandsynlighed for, at vi kommer til at overvintre sådan et relativt lunt sted. Ja. Hvis du sådan skal se på det facit, uden at vi ved præcis, om det bliver nummer 1, 2 eller 3, eller hvad det nu bliver, i forhold til de tanker, du gik ind til sæsonen med, altså hvor langt synes du så, vi er kommet i den her sæson? Nej, men jeg synes, vi er kommet langt. Altså jeg synes, det er, altså det, man skal passe på med at sige, at det er over forventning, men jeg mener i hvert fald ikke, at man kunne forvente så meget mere. Det mener jeg ikke. Altså lige nu ligger vi jo med et gennemsnit, og det er jo det, jeg kigger mere på end egentlig stillingen. Pointgennemsnit på 2 i snit, altså 24 point for 12 kampe. Og man ved jo traditionelt, at kan man klare et pointgennemsnit på 2, så spiller man med helt fremme. Og det synes vi, det er vi sådan set ganske godt tilfredse med. Vi er selvfølgelig bevidste om, at der indtil nu kun er spillet 12 kampe, og der er masser af kampe tilbage, og vi er også bevidste om, at det er meget, meget tæt. Altså helt ned til 7 og 8 positionen i tabellen der, ligger man jo med, tror jeg, 19 point eller sådan noget, så det er jo ekstremt tæt. Men, altså specielt hvis vi kan slutte godt af, også over i Horsens, og få point derovre, og gerne en sejr, så synes jeg bestemt, at det har været på toppen af, hvad man kunne forvente. Ja, og nu har I jo desværre Rezan Kolo ude med corona, og det, man skal jo ikke kigge så meget omkring, for man kan sige, at det er jo det, der fylder nu igen, ligesom da vi sad og talte sammen på Skype i foråret. Altså, nu er der en uge tilbage med fodbold indgang. Har I bare smidt spillerne hjem i deres lejligheder og smækket lås på døren, eller for ligesom at undgå at, altså mere, når vi ser, hvor hurtigt det kan gå ud i samfundet? Ja, altså jeg tror, jeg skal, det har jeg egentlig også sagt til spillerne, en kæmpe ros til spillerne for den måde, de har håndteret det på. Altså vi fuldstændig er sluppet for det her, stort set. Vi havde 2 tilfælde i foråret, det var altså i marts måned, og ellers har vi jo ikke haft noget ud over den her lidt specielle situation, vi har med Reza nu. Og der er ingen tvivl om, at spillerne har været ekstremt bevidste om at passe på, og de har levet sådan lidt i deres egen bobler, og jeg tror, de virkelig har holdt så meget for sig selv, og ikke været sammen med ret mange. Så stor ros til spillerne for at håndtere det. Det er ret godt gået rent faktisk, når vi ser på, hvordan det florerer rundt omkring. Så er vi meget godt tilfredse med den måde, vi slår igennem det på. Ja, og selvom det bliver en kort julepause, så er I klar til en dejlig kold og våd vinteropstart i Danmark til januar? Ja, men det er vi jo trist over.
Altså, vi er jo trist over, at vi ikke kommer ned under varmere himmelstrøg, hvor vi kan få lov at træne på gode græsbaner osv. Det er vi jo trist over, men vi ved jo, altså situationen er jo, som den er, og det vil ikke være forsvarligt at rejse ud. Den beslutning er jeg jo helt enig i, men selvfølgelig er det ikke optimalt at skulle forberede sig i Danmark, når vi... Altså, vi ved jo ikke, hvordan vejret bliver. Det kan være frostvejr langt ind i januar. Der kan komme sne, der besværligt gør opstarten. Men altså, det er sådan, vilkårene er, og det skal vi have det bedste ud af, og jeg er sikker på, at vi får det også, løst. Men selvfølgelig er det ærgerligt. Men det må være sådan her i 2021 i januar måned, og så forhåbentlig så løsner tingene sig i løbet af foråret og hen over sommeren, hvor forhåbentlig flere og flere de bliver vaccineret og smittetrykket falder. Ja, men Niels, du skal have tak, fordi du vil være med her på Skype igen i den her uge. Det kan også være, at det bliver sådan, vi laver vores ligesom sådan efterårsevaluering efter Horsenskampen, nu må vi se, hvad det er til den tid. Men rigtig meget held og lykke i hvert fald på Amager, og så i Horsens. Tak. Ja, tak for det, Anna. Tak.